Året rundt summer Vestjylland af aktiviteter, og uanset om du er barn eller voksen, vil du finde oplevelser, der begejstrer og fornøjer. Tag familien med i Jyllands Park Zoo. Her finder du over 500 dyr fra hele verden. Alt fra løver til giraffer. Hos Beach Ball i Søndervig er der timevis af sjov for hele familien. Her findes alt fra bowling og spillemaskiner til fitness, minigolf og racerbiler. Er du til uhygge og spænding, så besøg Daugbjerg Kalkgruber. Her kan du på egen hånd gå på opdagelse og høre spændende historier om landevejsrøvere og andet natfolk. Gå heller ikke glip af Mønsted Kalkgruber, som er verdens største. Grupperne har meget lave temperaturer og bruges til at lagre oste, pølser og vine.